På den her tur er jeg taget til konkurrence i Harlev Put and Take, afholdt af fluepusher.dk. Det var rigtig kanon vejr, men med rigtig godt vejr, så bliver fiskeriet rigtig svært, så det er med at finde den helt rigtige flue. Når vejret det er så godt her, så er det helt perfekt til spotfiskeri. Men nogle gange så er man lidt for hurtig på aftrækkeren. Det er så min nummer 2 fisk fra dagen af, og mange af de andre deltagere havde det vist rigtig svært. Men det er jo rigtig fedt, når man finder den rigtige flue og den rigtige farve. Det er dejligt med noget flæk. Ej, der er højt. Det er godt. Ej, det bliver rundt her. Han går sluger det hele. Ej! Det er så min fætter Jimmy, der står i baggrunden, og så er det hans tur til at få flex på. Men desværre så mister han den lige før landing. Der går ikke lang tid før han egentlig har kontakt igen, men desværre så ryger den også lige før landing. Fisken de går i stimer, og de går højt herude, og det er jo rigtig fedt, når man godt kan lide at spotfiske. Så lykkedes det endelig Jimmy at få landet en fisk, og jeg tror det var en kæmpe lettelse for ham. Hvor langt der er. Det var det, du gik efter. Jeg havde skiftet til en anden fluestang, jeg havde med, da min nullerline var fuldstændig udtørret og kunne ikke kaste ordentligt. Et lille tip det er at huske at smøre din line før brug, eventuelt have line dressing ud til søen.
Jimmy han får landet en fisk mere, og det er rigtig fedt at se, når jeg egentlig ved, at fiskeriet det er gået hen og blevet svært. Jeg håbede lidt på en fisk på slutspurtet, men ja. Det ser bare fint. Nej! Så vil jeg bare sige tak fordi du kiggede med, ellers så knækker bræk derude.